sammen. Så er det, vi skal spille en spil i Roblox, der hedder 12 sokker. Lad os spille den nu. Altså, jeg er en mega pro. Bare se. Okay. Shift block. Okay. Oh, heck no. Okay, det er godt. Det er godt. Det er godt. Her. Nej, hvad er det, I gør? Nå, vi har en god spiller. Sådan der. Yep. Så I det? Oh no. Jeg er lige sådan her, så jeg er bedre til at spille. Ej, de har skruet. Nej. Oh no. I ved godt, det her det er varmøller. Vi står her. Jeg er målmanden. Oh. Ej, igen. Nå, det var selvmål. 2-0 taber vi. Kom nu. Vent. Ej, igen. No. Heck no. Sådan der. Nej. Oh no, no. Vent. Oh no. Ej. Kom nu. Hvordan kan vi ikke redde den? Okay. Sådan der. Ej, kom nu! Okay, næste spil. Jeg skal lige finde. Så ja. Okay, jeg er tilbage. Det er en af mine mest yndlingsspil i Roblox. Pool. Okay. Det er noget tsunami-spil, som der lava. Ja. Kig der. Det er stedet. Okay, vi skal til en træhus. Det er bygget af træ. Hvorfor skubber I mig? Jeg siger, at den er rigtig god. Det bliver sjovere. Okay. Så kommer vi herop. Så skal vi lige til shop. Fordi jeg har... Okay. Det er den her, der laver tingene hurtigere. Woohoo! Den her spil er god. Den handler om rigtig godt. Det blev bygget i 2020 eller sådan noget der. Okay. Wow. Så I kan se, når man dør, så kommer man derover. Mange er allerede døde, ikke? Kan I se? Der er mange døde. Se, det er tsunamien. Nu er vi overlevet, jo! Se, kan I se mit navn? Her. Ahmed Team 2630. Det er min profil. Okay, det er i ørken. Fint. Jeg er ikke så god til ørken, men den er god. Den handler om godt. Hvad er det? Okay, sådan. Nej! Det må du ikke gøre.
Så det her, nu kommer Tsunami. Bare vent og se, kan I se der? Herovre. Kan I se det? Det bliver højere og højere. Fordi så bliver man druknet. Sådan der. Så er det igen. Se, haha. Er kameraen god? Like videoen, hvis den er god. Kameraen. Okay. Jeg synes, vi skal ikke stoppe den endnu. Altså, den er lidt for kort. Rigt. Yeah, vi overlevede. Vi overleverne. Tager vi den der? Den er blevet. Med Team 2630. Så ja. No, den her. Nej, vi skubber. Ej! Det må jeg ikke. Nej. No, vi er på gamer. No. Hanna, lad være med at skubbe mig. Du skubber mig, din dumme pige. Okay, vi er allerede her. Nej, det er allerede rigtig højt. Så I kan se, der kom det er en kæmpe tsunami. Det er vi tæt på. Hørte I det? Okay, der er mange døde allerede. Så ja. Den er på vej at gå væk. Okay, jeg er på den her bygning. Jo, vi løber så hurtigt. Hvorfor det? Okay, vi har spillet nok af den. Så ja. Okay. Hvorfor er I hospitalet? Hvorfor er jeg her? Oh my god. Det er savn. Wow. Hvordan døde man det der? Hvad skal man så? Lad os se, hvad der er noget der her. Okay. Lad os se, hvad man kan gøre. Yep. Jeg skulle hoppe. Altså. Jeg skulle hoppe. Jeg trykker på den. Okay. Undskyld. Undskyld. Her er vi lød. Yes! Yes! Okay. Den er god. Nej! Okay, den er lidt for kedelig, ikke? Alle sammen. Lad os spille med nogle af vores venner i Roblox. Black? Skal vi spille Brookhaven? Altså, den er meget kendt. Brookhaven eller Break-In Story 1. Toren er kommet. Brookhaven? Hvis der er plads til spillet. Okay. Der er. Okay, hvilken tøj skal vi have? Den her, Hackno, den skal vi have. Den skal vi have. Men den her, hvad skal vi have herfra?
Jo, den er sindssyg. Vi skal lige have den der. Ikke der, men nuderhoven skal have. Okay, hvilken ansigt skal vi have? Den her. Ej, okay, den her. Jo, eller den her. Den her, wow. Nu skal vi bare have hat. Hvilken hat skal vi have? Eller sammen? Dog-chatten? Nej, det synes jeg ikke. Jeg skal spille svart. Alle bare sjov. Den her vil jeg gerne have. Det hår skal vi ikke have. Eller den her. No. Så skal vi ikke være kraftheldet. Så jeg ved. Okay, den der. Ja, tak. Den skal vi have. Og så den her. Wow. Okay, vi er klar. Hvilken bælt skal vi have? Den her. Oh yeah. Gå væk med jer, mand. Krafthelvede, Ivan. Altså, jeg har ikke nogen Game Pass i spillet. Okay. Kør lige ordentligt politi, mand. Wow. Okay. Vi må lade dig køre galt, mand. Altså, hvem har gjort det der træf? Jeg kører ligesom GTA 5. Doink. Okay, der. Jeg skal tage. Krafthelvede, Ivan. Hvad i hæk, mand? Oh my god. Gud, tag politiets bil. Syg. Se, det er min bil. Skal vi skyde den? Hvem er den gamle mand? Den motorcykel. Kom her, politi, mand. Hvorfor dør hende ikke? Krafthelvede, Ivan. Jeg hader at doppe med pay-to-win. Men det her det er også lidt pay-to-win. Det skal være free to play, idiots, krafthelvede. Okay. Free. Okay, så er Bill Fraction.
en gameplay. Oh no. Yo! Okay, det var mærkeligt. Det var sindssygt mærkeligt spil. Okay. Skal vi være med til min ven fra min klasse hedder Elias. Speedrun. Okay, vi skal nok. Desværre der er ikke plads. Så skal vi spille. Skal vi ikke bare slutte den her video? Og så er det, vi kan få en part 2. Så 3, 2, 1. Vi ses til næste video. Hej hej.